Det, der skal ske nu, det er, at vi skal strikke delene færdige for sig. Altså den ene del, tommelen, og den anden del. Og fordi at den her, den jo er spejlvendt, så skal vi starte med at strikke det her stykke med glat herover. Og nu, der kan det være en rigtig god idé at have sådan en omgangs- eller pindetæller her, fordi vi skal strikke 11 pinde, for det er jo det, der er i diagrammet. 12, fordi vi jo har en ekstra, som der ikke helt er med. Så jeg strikker 12 pinde her. Det er jo bare helt almindelig glat strik her. Og der tænkte jeg faktisk, at måske så kunne du have lyst til at lære noget nyt nu. Så det var lige en. Jeg tænkte, om du kunne have lyst til at lære at strikke vrang fra retsiden. Sådan, så man ikke skal vende sit arbejde, sådan, så man ikke skal strikke vrang. Det jeg gør, det er, at jeg stikker ind her med venstre pind ind bag i masken. Slår ovenover pinden, trækker over og smider af. Ind bagved, ovenover, trækker over og smider af. Bagved, ovenover, trækker over, smider af. Bagi, ovenover, trækker over og smider af. Og der er nogen, der sidder og tænker nu, er det der ikke lidt besværligt, og går det ikke lidt langsomt? Der er nogle tidspunkter, hvor det er, at det bare er mega træls at skal vende arbejdet og strikke vrang. Og det er det blandt andet, når man skal vende hele tiden, som her, hvor der kun er 15 masker på pinden. Og så er det faktisk også rigtig godt for dine hænder og andre led at lave nogle helt nye bevægelser. Det der er vigtigt, det er jo ligesom med alle andre, at du får masken helt op på pinden, sådan så den får sin størrelse, sådan så den ikke ligger herude af en lille maske. Sådan der. Typ. Du får lige et par pinde mere, så du kan sagtens nå at lære det. Det er jo slow knitting TV, det her, i stor stil. Sådan. For nogen så vil du måske også opleve, at din strikkefasthed, hvis du gør det her, kan ændre sig en lille smule. Fordi det kan være, at du kommer til at strikke lidt fastere, eller lidt løsere, fordi det er noget nyt. Så derfor så er det ikke en god idé bare lige at prøve det af i noget, hvor det er super vigtigt, at det hele er helt ens. Men det kunne for eksempel være på sådan et par små fingerløse vanter her, man lige kunne prøve det af, hvor det ikke er så super vigtigt. Så, og det bliver heller ikke mega tydeligt, og det er jo inde i håndfladen, og når du har cyklet med dem her et par gange, så bliver det aldrig nogensinde at se, fordi så er håndfladen jo allerede lidt slidt og nubret. Sådan der. Man kan jo sagtens strikke dem her i noget andet garn, hvis man nu ikke vil strikke i det her garn. Jeg anbefaler, at man finder et garn, der passer nogenlunde sådan til pin 5, med en strikkefasthed på en 16-18 masker. Og at man overholder den der strikkefasthed på 16-18 masker, så passer de sådan til en medium hånd i størrelsen. Sådan der. Goodie. Ja, I kan godt se, at det begynder at gå stærkt, ikke? Jeg kunne sagtens forestille mig, dem her er strikket op i Peruvian Highland Wool for Filgolana, for eksempel. Eller to tråd tynd alpaka. Det kunne være Indicita igen for Filgolana. Og når jeg nævner Filgolana, så er det de garner, jeg lige har i hovedet lige nu, hvor jeg kan huske løbelængder, strikkefasthed og det hele. Sådan der. Det kunne også være, at man havde noget mega lækkert håndfarvet silkemohair liggende. Fra håndfarver, såsom for eksempel kaosjarn. Og en tråd lækker håndfarvet merino, måske
fra en anden håndfarve, hvor man tænker, at de to tråde vil bare gå fantastisk sammen. Så kunne man jo strikke dem lidt løsere og få strikkefastheden stadig væk. Man kan altid sådan prøve sig lidt frem, om det kan lade sig gøre at få den her strikkefasthed, og hvor fast vil man overhovedet have det skal være. De her, de er jo strikket sådan rimelig løst. Og det er helt okay. Hvorimod, at hvis det bliver strikket i Peruvian Highland Wool, så vil det måske være lidt mere fast, så vil det ikke være gennemsigtigt. Sådan der. Og nye strikkere, de er jo slet ikke så bange for at strikke noget andet garn, som strikkere, der har strikket et stykke tid, de er. Strikkere, der har strikket et stykke tid, de kan godt blive lidt bange for det, fordi de har oplevet, hvor galt det kan gå. Men når det er et lille projekt som det her, så kan det jo ikke gå super galt. Det kan være, at de sidder lidt strammere, eller de bliver lidt løsere. Hvis de bliver lidt løsere, så kan man, hvis man har en tørretumpel, så kan man sådan helt forsigtigt prøve at se, om man kan filte dem lidt i tørretumplen ved at gøre dem våde, og så komme dem ind i tørretumplen på ret høj varme i et halvt minut ad gangen. Og så tage dem ud og kigge, er de filtet en lille smule. Hvis de er blevet for små, så må man give dem i gave til nogen med nogle mindre hænder. Det er det eneste, der er at gøre. Det kunne man selvfølgelig også gøre, hvis de er blevet for store, så give dem til nogen med en større hånd. Så. Altid dejligt at give noget håndstrik væk i gave. I kan godt se nu her, det går faktisk ikke mega langsomt. Det går faktisk relativt hurtigt at strikke på den her måde her, for nu er vi allerede på 8, så vi er ved at være der. Og jeg tror faktisk, at jeg slutter efter pin 12. Ja, det er pin 12, der skal sluttes på. Og så skal vi nemlig til at strikke retriller. Hvis man sidder derude nu og så tænker, åh, Charlotte, vil du ikke lige vise det langsomt en gang til, hva'? Det vil jeg i hvert fald gerne. Ind bag i, henover og træk over, og lad den glide af højre pind. Venstre pind ind bag masken på højre pind, slå garnet hen over venstre pinds maske, træk højre pinds maske hen over venstre pinds maske, og lad højre pinds maske glide af pinden. Det hedder at strikke baglæns, og ikke at forveksle med at travle op. Fordi det kalder man også at strikke baglæns. Så det er lidt ligesom at hej og hej. Det har to forskellige betydninger. Så har at strikke baglæns altså også to forskellige betydninger. Normalt med sådan en tællert her, så har jeg den siddende heroppe på min tommeltot. Men jeg kom til at ødelægge den. Så nu er det sådan en, der bare ligger på bordet. Den havde sådan, det var ligesom sådan en fingerring. Og der kunne jeg godt lide at have den siddende på venstre hånds tommeltot. Så kunne jeg lige gøre sådan her. Det var så dejligt nemt. Og så kunne man hele tiden se, hvor langt man var. Men ja. Jeg har ikke passet godt nok på den. Sidste pind. I kan se, det gik jo faktisk ret hurtigt her. Sådan der. Og så skal jeg bare til at strikke ret riller her for at lave en pæn afslutning, der minder om måden, som vi er startet med at slå op på. Læg mærke til, at jeg slipper altså venstre pind, når jeg laver det her. Så den der holder jeg her med højre hånds pegefinger og slipper rundt om. Det her, det er også det, der hedder engelsk. Altså man strikker engelsk metode. Det her, det er faktisk engelsk ret. Og engelsk rang for rangsiden, det er noget helt andet. Den bruger jeg ikke.
Så, men det er sådan her, de strikker ret. De strikker modsat af os. Og nogle færinge strikker også sådan her. Bare alligevel ikke helt. Så skal der bare strikkes 4 ret riller her på min hånd. Og hvis man nu har svært ved at huske, om det er ret eller vrangsiden, man skal lukke af for, så har jeg et tip her lige om lidt, der viser, hvordan jeg synes, det er pænest at lukke af, når man strikker retriller. Altså med en helt almindelig linkeaflukning, men om det er pænest for ret eller vrangsiden. Det har jeg jo selvfølgelig en holdning om, ligesom jeg også havde en holdning til opslaget. Og jeg vil jo rigtig gerne have, at min aflukning herop, den bliver lige så pæn som et opslag hernede, at der ligesom startes direkte med en rille, i stedet for at der kommer sådan noget andet, der ikke er en rille. Så nu vender jeg og strikker ret igen. Og nu sidder du måske og tænker, hey Charlotte, før der strikkede du frem og tilbage, uden at vende. Kan man ikke også gøre det i retriller? Kan man faktisk godt. Og jeg skal vise dig det her på næste pind, hvordan det er, at du gør det. Det er nemlig slet ikke så svært. Men inden da, der vil jeg lige vise et lille fif til, når du strikker med sådan et glimmergarn. Fordi de der glimmergarnsnøgler, de har det altså bare med lige pludselig at eksplodere. Så kan jeg rigtig godt lide at lægge dem ned i sådan en lille pose som den her. Det her, det er bare en, jeg engang har købt en badesvamp i. Den var pænt pakket ind, og posen passer perfekt. Men du kan altså også bare bruge en gammel nylonstrømpe eller et eller andet, så ligger garnet hernede, og det bliver slet ikke i uorden. Men som sagt, så fra retsiden af her, så strikker jeg bare helt almindelig ret. Og når jeg så når hen i den anden ende, så er det lidt det samme som før, og så er alligevel ikke. Og nu må vi se, om jeg helt kan huske det. Det er længe siden, at jeg har strikket ret masker baglæns, fordi der synes jeg faktisk bare, det er lettest at vende, fordi ret er ret. Og der synes jeg faktisk, den her engelske ret, den bliver lidt vanskelig. Så. Men det jeg skal, det er, at jeg skal have garnet foran arbejdet. Sådan der. Skal ind her bag i masken, holder jeg på begge pinde, slår garnet om pinden og trækker igennem. Ind bag i her, og jeg skal nok give en hel pind, slå om og trække igennem. Og hvornår er det, man skal bruge den her? Det er jo nok ikke lige nu her, når man strikker de her små halvvanter her. Men den kunne faktisk være ret genial, hvis du sidder med sådan et gigatungt tæppe, eller et sjal, hvor du er ved at strikke en ret rille kant på, og det bliver bare så tungt, og det er tungt at sidde og vende og dreje. Du er måske også lidt bange for at knække din strikkepind på grund af tyngden af strikketøjet, hver gang du vender. Så er den ret genial. Eller hvis du strikker vendepinden, og bare lige har et lille bitte stykke, du skal strikke det hen over, så er det også genial. Derfor jeg har oftest bruger den her ret baglæns. Det er, når jeg strikker neverkon, det der også hedder intralak. Det handler den her video slet ikke om, og det har jeg faktisk heller ikke rigtig nogen videoer med på min kanal. Men det kommer der, for jeg har faktisk et kursus i neverkon og et kompendie. Og jeg har lovet, at der kommer nogle videoer på et tidspunkt, så det må jeg hellere få lavet. Så ja, bummelum. Så har jeg strikket, og så skal jeg have garnet om bagved igen. Så kan I se, så er min rillekant her allerede sådan der. Og så er det bare ret riller igen. Sådan der. Og næste pind, der vender jeg altså, fordi det synes jeg bare går hurtigst, og det er et lille strikketøj. Og det er det, der giver mest mening her. Det andet her, det var bare ren show-off. Og hvis der lige var nogen derude, der synes at det så ret interessant ud. Det der med at strikke baglæns. Sådan der. Og jeg skal jo have 4 riller. Og ligesom i begyndelsen af arbejdet, så strikker jeg jo stadigvæk ikke med kantmasker.
Og det gør jeg ikke, for jeg synes, at monteringen den bliver aller flottest, hvis der ikke er nogen kantmasker. Garn. Kvalme her. Sådan der. Godt. Så er vi ved at være herhenne. For enden her. Og jeg besluttede jo, at den her video her, den skulle komme i to dele. Fordi at den blev utrolig lang, men at videoerne skulle udkomme samme dag. Så hvis du sådan sidder og sådan bare har binge-watchet det her, så kunne jeg godt tænke mig at vide, om du bare har set dem lige i streg, og hvad du så synes, eller om du har set dem over flere dage, eller at du måske er startet ved nummer 2, og er blevet nødt til at se nummer 1. Det kunne være ret interessant. Det her, det er jo mine strik- og snak-videoer, og inde på Instagram, der stiller jeg nogle gange nogle spørgsmål ud til, at I kan spørge, hvad I gerne vil vide fra mig af. Og så vil jeg prøve at svare på det i de her strik og snak. Se, nu har vi 1, 2, 3 riller her. Og vi skulle have 1, 2, 3, 4, 5 riller. Så der er lidt vej endnu. Jeg mente, det var 4 riller, men det var jo selvfølgelig 5 riller. Fordi det kan jeg jo godt lide, det der med 5 riller. Så kører vi bare. Jeg ved ikke hvorfor, jeg er til det ulige. Jeg er ikke til lige antal, jeg er til ulige antal. Jeg ved ikke hvorfor. Der er noget sådan helt mentalt galt med mig der. Så ja. Men noget af det, der er blevet spurgt om, det er, om jeg ikke kunne tænke mig at fortælle lidt mere om mit online kursus strikkebootcamp, der jo kommer 2 gange årligt, og er det samme både forår og efterår. Og det kommer jo her til efteråret 2019. Og lige nu, der er mit tema aflandssvætter i år. Sidste år var det sokker, og næste år så bliver det sjaler. Og jeg kan jo fortælle, at det sker via et nyhedsbrev og en Facebook-gruppe. Og det er et kursus, der varer i 5 uger, og det handler kun om at strikke ravland. Vi strikker ikke som sådan en hel ravlandssvætter. Det er der mulighed for, men det gør vi ikke sammen. Men vi arbejder med nogle forskellige elementer i raglanden, og så får du mulighed for at lære, hvordan du kan tilpasse en opskrift i raglanden, så den passer til dig. 1, 2, 3, 4. Når man skal have 5 riller, og du er her på retsiden, 1, 2, 3, 4, tæller du op, og den fjerde den ligger jo helt heroppe. Så når du vender og er på vrangsiden, så er det nu, du skal lukke af, hvis du skal gøre det sådan, som jeg synes, der er pænest. Jeg kan vide, hvorfor jeg aldrig har smidt den der maskemarkør. Sådan der. Og nu skal jeg vise dig, hvorfor. Jeg lukker lige en 3-4 masker. Så jeg siger 2 ret. Træk over. En ret. Og nu lader jeg garnet blive herover i pinden, mens jeg trækker, eller på pinden, mens jeg trækker over. Og så trækker jeg lige den her maske lidt løs, mens jeg har det hele på pinden. Slipper. Fordi så bliver min aflukning. Den bliver ikke alt for fast. De kan nemlig godt blive ret faste, sådan nogle aflukninger her, men det er sådan en metode, at du kan arbejde på at holde det hele lidt løsere. Sådan der. Nu har jeg jo lovet at vise, hvorfor. Prøv at se her, kan du se det? Der kommer rillekanten. Den kommer til at ligge lige helt op i kanten nu. Hvis jeg havde lukket af fra, fra retsiden, så havde den her lænke her, lænkeaflukningen, det har været den, der blev at se. Og det har vi ikke interesse i. I hvert fald ikke, hvis man synes, at kanten er pæn, sådan som jeg synes, kanten er pæn. Og det er jo en smagssag. Så hvis du nu synes, det andet er pænere, så må du gerne gøre det. Så kommer der ikke noget strikkepoliti og banker dig i hovedet. Og heller ikke mig. Og hvis der kommer nogen, der siger, de er fra strikkepolitiet, og siger, sådan må du ikke gøre det, så skal du bare sige, der eksisterer ikke noget strikkepoliti. Der eksisterer kun personlig smag. Og det her, det er min smag, og du kan bare blande dig udenom. Så, ja. Sådan. Helt råt for usødet. Sådan der. Så, også selvom jeg skal sy sammen her bagefter, så kan jeg rigtig godt lide at strikke de sidste 2 masker ret sammen, når jeg skal lukke af. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi så kommer der ikke sådan en grim kant herover. Og så
har jeg hernede, har jeg en til at sy sammen med. Derfor så behøver min ende her oppe ikke at være super lang. Og ja, jeg har en saks. Jeg troede lige, jeg ikke havde nogen sakser og måtte lave en knækker. Sådan der. Så har jeg strikket de der og trækker bare igennem. Jeg laver ikke nogen ekstra maske. Det er der nogen, der gør, der ligesom slår om pinden en gang mere. Det gør jeg ikke. Sådan der. Godt. Det næste, vi skal til at strikke, det er tommelfingerkilen. Og tommelfingerkilen, den består altså bare af 5 retriller. Så det er meget nemt. Jeg sætter garnet til herover. Og når jeg sætter garnet til igen, og jeg er her på retsiden, for jeg strikker jo ret hen, og jeg skal begynde fra retsiden igen, så kan jeg godt lide at lige vikle garnet her et par gange om højre hånds lange finger, for så ryger det ingen vegne, og min ende bliver ikke for kort i forhold til, når jeg skal hæfte. Sådan der. Og så strikker jeg bare ret derudad. Jeg kunne strikke hæften med nu, men det, i det her garn, hvor vi strikker lidt løst, der synes jeg ikke, en strikkehæftning bliver særlig pænt, så det gør jeg ikke. Jeg vil hellere hæfte enderne til sidst. Sådan der. Sidste maske. Ud med markøren her, den skal jeg jo ikke bruge længere. Nu skal jeg bare vende og strikke igen hen over maskerne her. Og det her, det er jo altså min lille tommeltot, jeg er ved at strikke. Sådan her. Tilbage til det med strikkebootcampen. Man får hver uge, der får man en e-mail med et kompendie, altså undervisningsmateriale. Og i det undervisningsmateriale er der en masse videoer. Ikke lige så udførlige som den her. Det her, det er noget helt nyt, jeg har startet på med de her fra starten af videoer, men stadigvæk ret gode videoer. Rigtig gode, vil jeg faktisk sige. Det siger de fleste også. Jeg har ikke ret meget kritik på mine videoer. Og når jeg har, så er det mest som nu, hvor jeg har glemt at rense negle. hvad hedder det? Og man får adgang til en medlems, eller hvad hedder det, en Facebook-gruppe, der er lukket. Og i den Facebook-gruppe, der går jeg live hver onsdag kl. 20.30 og giver noget gratis, eller giver noget undervisning. Og det er altså undervisning, der ligger ud over det, der er i kompendiet, eller går lidt mere i dybden med det, der er i kompendiet, ud fra deltagernes, altså kursisternes, ud fra de spørgsmål, de har haft i løbet af ugen. Hvis spørgsmålet det nu er helt hen i vejret i forhold til emnet, så svarer jeg naturligvis ikke på det. Altså, selvfølgelig så siger de, det hører ikke lige med her, og det kan du måske finde noget om her. Men ellers så svarer jeg også på en masse spørgsmål inde i Facebook-gruppen, og vi hjælper hinanden, og vi har selvfølgelig en pralerunde. En runde, hvor man ligesom viser det, man har fået strikket, og hvad man har fået lavet. Og her på YouTube, der har jeg også en række videoer som reklame for bootcampen, og dem skal jeg jo nok linke til. Du kan blandt andet se en ved at fylde det lille i her, og ellers så linker jeg lige her under videoen, hvis du har lyst til det. Og jeg åbner for salg til strikkebootcampen midt i september, altså lige sådan omkring Fanø Strikkefestival, fordi det er på Fanø Strikkefestival, jeg skal for alvor gøre rigtig meget reklame for de her bootcamps. Så hvis du kommer på Fanø Strikkefestival, så har jeg faktisk både kursus, jeg har foredrag, og så har jeg en stand, så der er ingen undskyldning. Kom og sig hej. Find mig og sig hej. Jeg elsker altid at sige hej til folk. Sådan der. Og vi fortsætter bare her med at strikke og strikke og strikke. Ret, indtil vi har fået strikket 5 riller. Det er 10 pinde her på vores lille tommeltot kile. Sådan der. Der er nu 3 riller, så vi nærmer os. Sådan der. Og det sidste stykke her med at strikke handsken, der er det er faktisk
ret hurtigt i forhold til at strikke hele hånden først og nede ved håndledet. Det var 3 riller, så skal vi lige have en 4. rille, og så skal vi have lukket af. Så når jeg vender nu her, så har vi 4 riller. Så strikker jeg en ret pin mere fra retsiden, og så lukker vi af fra vangsiden igen. Sådan her. Hvordan har du haft det frem til, at du så den her video her, når du har strikket ret riller? Har du så lukket af fra retsiden eller fra vangsiden? Så jeg har 4 nu. 1, 2, 3, 4. Så strikker jeg lige en pin ret hen. Det er tydeligere for retsiden, fordi det er glat. Sådan her. Og hvis du har set med så lang tid her, så vil jeg jo bare lige benytte lejligheden til at sige tusind tak. Det betyder jo super meget for mig, at du har set med så lang tid, fordi jo flere der gør det, jo bedre ranker videoen derude i algoritmen. Og ja, så forsvinder den ikke helt. Sådan der. Hvilken type opskrift eller ting, strikket ting, kunne du godt tænke dig at se næste gang, sådan maske for maske? Og jeg må skynde mig at sige, at jeg kan ikke lave en stor, kæmpe voksensvitter maske for maske, fordi der er mere end 50 timer strik i sådan en stor svitter der, så det kommer ikke til at ske. Men måske noget børne noget og delt op i flere afsnit som det her, og så kommer de måske med et par dages mellemrum. Det kunne jeg sagtens overtales til. Det kunne være huer, det kunne være vanter, det kunne være strømper, det kunne være mange ting. Hvad har du lyst til at se? Lad mig endelig vide, det er dig, der er med til at sætte dagsordenen. Sådan her. Prøv at se her. Nu er jeg færdig med at strikke min tommelfingerkil, og så skal jeg lige vurdere. Hvad vil jeg gerne bruge til at sy sammen med? Jeg har allerede den her, der er ret lang, så derfor så behøver den her ikke at være så lang. Den skal bare bruges til at hæfte ender med. Sådan der. Tjup. Godt. Så er vi igen her klar for retsiden af. Og så skal vi jo i gang igen med vores diagram. Sådan her. Så er vi jo klar til at strikke igen, og vi er heroppe fra retsiden af og skal strikke denne her pin. Og det, jeg gør det samme igen. 1, 2, 3. 3 gange rundt om fingeren. Og hvis jeg skal bruge enden til at hæfte og sy med, og det kan jeg være i tvivl om, jeg skal, så jeg giver den faktisk lige 1, 2, 3 mere. Sådan der. Så er den i hvert fald lang nok. Og ellers så kan jeg jo altid klippe den lidt. Sådan. Og hvis du nu var i tvivl, om du havde strikket vrangpinden, så prøv at se her. Den her maske her med omslaget her, den er simpelthen strikket. Hullet det er hernede. Så det kan man nemlig nogle gange godt være lidt i tvivl om. Så nu siger vi 2 ret. Næh, 3 ret. 1, 2, 3. Slå om. Dobbeltcentreret indtagning, 2 ret løs af, som om man vil strikke dem sammen. En ret, træk over, og slå bagom. 3 ret igen. 1, 2, 3. Sådan der. Så smed jeg lige alt det garn, jeg havde rundt om fingeren. Slå forom. 2 masker ret løs af, sammen. En ret, og det er den, der hedder en DCI, eller en dobbeltcentreret indtagning. Slå bagom. 3 ret. Sådan der. Næste pind, det er vrang. Så er det vrang derude. Og vi skal jo have strikket de her 11 pinde, og så skal vi strikke 10 pinde retriller. Ved anden maske, stram til, så kanten den lige bliver strammet ind. Sådan der. Så når vi til noget her, der skal strikkes
drejet eller bogvendt. Sådan der. Et andet spørgsmål, der er tækket ind via Instagram, da jeg stillede spørgsmål ud i spørgsmåls... Hvad hedder det? Taggen der. Det var, hvordan jeg får idéer til at lave de her Instagram-videoer hver evig eneste uge. Tænker jeg lidt, hvad der er gået galt her. Vi får at se. Den her. Syp. Nå, jeg bare kom til at hive lidt i det hele. Sådan der. Og det gør jeg jo på flere måder. Blandt andet på grund af alle de spørgsmål, jeg får fra folk. Både når jeg er ude at undervise, men også bare sådan på Instagram. Hvordan gør jeg ditten? Hvordan gør jeg datten? Der kan jeg godt blive inspireret til at lave nogle videoer. Og så som den anden dag, hvor jeg så den her Arne og Carlos video, hvor de bare sad og strikkede og snakkede og hyggede sig. Og ja, de strikkede jo faktisk en hel uge fra start til slut og fortalte om deres fantastiske skitur her, når de var sned inde og strømmen var gået og alt det der. Det er jo ikke lige det, der sker her i Strybide. Altså, der er ikke nogen vilde naturkatastrofer, der gør, at jeg må ud på ski og ja. Nej, det var herover, vi blev enige om, at man bare kunne slå den samme vej. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad jeg gjorde i begyndelsen, så jeg slår modsat om her. Så kan det være, at det bliver lidt anderledes. To ret sammen. Det er spændende, når jeg klipper videoen sammen her. Og se, om jeg har lavet noget fuldstændig forrygende forkert nu. Nu skal jeg se. Det virker, som om der er noget forkert. Det er sket før, ikke? Kan I huske det? Altså en ret. Slå bagom. Nej, nej. Jo. Der skulle være der. Jeg har tabt en maske et sted. Jeg kan vide, hvornår jeg har gjort det. Det kunne være det, der så mærkeligt. Kan I huske før, der sagde jeg, at der var noget, der så mærkeligt ud? Og så sagde jeg, nej, det er bare noget, jeg har tabt. Det kunne være, det var den maske. Nu får vi at se. Strikker jeg baglæns. Nogle gange så er det lettest at se her fra retsiden af, hvad der kan være gået galt. Og normalt, hvis jeg ikke havde siddet og set på mit strikketøj her gennem en videolinse, hvor jeg kun ser det samme som I ser, så kunne det være, at jeg havde set det hurtigere, at der var noget galt. Så skulle jeg lige have vendt masken her, den vender forkert. Sådan der. Så ser vi lige, hvor var det henne, det så mærkeligt ud. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Ja, der mangler en maske. Hallo, hvor er du henne, maske? Nu gør jeg lige sådan her, så jeg har alt det hele på en pind her. Og så ser jeg. Jeg havde min omslag. Det ser ligesom ud som om, at jeg mangler et omslag her. Så jeg tavler lige herhen til. 2, 3. Der var et omslag. Og det betyder, at så skal der også være et omslag her. Og prøv at se. Det var det, der lå her. Det var det her. Sådan der. Det var det, der gik galt. Det var mit omslag, jeg havde tabt. Sådan der. Jeg får tippet til det her kamera ret kraftigt i dag, kan jeg mærke. Det er ikke med vilje. Det beklager jeg. Sådan der. Så er det rigtigt. Nå. I får at se her, at jeg virkelig er fejlbarlig. Jeg laver altså mange strikkefejl. Det er tit, jeg må travle en lille smule op. Særligt når jeg sidder og snakker sådan som nu her. Så kender du det med, at man har været i strikcafé? Og så har man strikket og strikket og strikket, og man har snakket, og det har bare været mega fedt. Og så når man kommer hjem, og man kigger på sit strikketøj der dagen efter, så tænker man, oh my god, jeg starter bare lige med at travle op, ikke? Fordi så har man lavet et par fejl, som man bestemt ikke har fanget i tide. Sådan der.
god. Nå. Men ja, inspirationen til videoerne, de kommer alle mulige steder fra. Og nogle gange, så ser jeg også nogle af mine amerikanske og tyske kollegaer lave nogle fede videoer, der jo så er på engelsk. Og dem kan jeg godt finde på at lave min egen version af på dansk. Og det er jo sådan, vi ejer ikke teknikker. Og fordi at en af dem, jeg elsker at se, det er amerikanske Patty Lyons. Og hende linker jeg til her. Og hun har også nogle fantastiske online-kurser. Så hvis du godt kan lide at tage kurser på engelsk, så kan du tage dem via den hjemmeside, der hedder Blueprint. Men Patty Lyons, hun er helt fantastisk. Og man ejer ikke teknikker. Og hun har ikke opfundet nogle af de her teknikker. Men nogle gange så er hun raffineret lidt. Og nogle gange så har hun, som hun siger, uninvented, altså genopfundet dem, genopdaget dem, og så kommer de frem i lyset. Og der kan jeg sagtens finde på at lave en dansk version af en af hendes videoer. Blandt andet så den her med at slå forom og bagom pinden, når man laver sit hulmønster. Det har jeg lært af hende. Og det er jo sådan, jeg lærer også tingene. Og nogle gange så lærer jeg faktisk nogle ting, fordi der er nogen, der stiller mig et spørgsmål. Da jeg skulle for nogle måneder siden, der skulle jeg lave nogle designs for hendes verden. Og samtidig med det, så var der en, der skrev og spurgte mig på Instagram, om jeg vidste, hvordan man strikkede retriller rundt, uden at skulle vende og strikke vrang. Det vidste jeg ikke lige. Altså, jeg havde sådan lidt en idé om, at det var noget, der foregik med nogle vendepinde. Men jeg vidste ikke lige sådan helt 100% hvordan. Så jeg gik ind på www.youtube.com. Og så sagde jeg på engelsk selvfølgelig. Garter stitch in the round. Og så kom der en masse forskellige videoer. Og der kom faktisk rigtig mange med at lave vendepinde med wrap and turn. Men det er jo ikke min favorit vendepinde. Den bryder jeg mig ikke om. Så med udgangspunkt i de videoer, så lavede jeg min egen video, men med tyske vendepinde. Og den kan du se lige her, eller i linket under. Så ja, jeg bliver inspireret på mange områder. Og nogen vil måske sige, at det der er at stjæle, at du har set en video hos Patty Lyons, og så laver du den selv, Charlotte. Det der er lidt tyveri. Det synes jeg ikke. Og det synes Patty Lyons heller ikke. Så så længe det er sådan, så er det jo meget fint. Og hvis du nu sidder og tænker, jeg vil også gerne lave en video med et eller andet jeg har set af teknikker. Du vil gerne vise hvordan man strikker retriller. Og du har lige fundet ud af nu her, fordi du har set ved mig, at det er enormt pænt at lukke for retsiden. Så laver du selvfølgelig bare en video med dig. Jeg har ikke opfundet at lukke for retsiden. Jeg har bare sagt at jeg synes det er det der er pænt og vist, hvordan jeg gør. Så altså, hvad er det ikke? Hvis du tager en af mine opskrifter og kopierer den og deler den til alverdens mennesker, så synes jeg, det er kopi. Men det med en teknik at lære den fra sig, det er på ingen måde kopi. Det er at gøre vores strikkeverden endnu bedre, end den er i forvejen. Sådan der. Vi er ved pind 8 nu. Dobbeltcentreret indtagning. Og nu kan jeg huske, hvad jeg gjorde. Og du kan nok høre nu her, når jeg siger, at jeg ikke kan huske, så er det, fordi jeg ikke har optaget hele weekenden. 1, 2, 3. Så siden jeg slap jer og tog dig op igen her, så er der gået en hel weekend. Jeg lavede nemlig lige præcis på den ene side her omslag forfra, og på den anden side, der lavede jeg omslag bagfra. Nu kan jeg huske det. Men ja, sådan bliver det ikke lige på resten af den. Så er det godt, at det bare er en strikkevideo, og at det er, ja, der skal bare tages et billede. Så må jeg have den anden forrest, fordi det kan jo måske godt ses, og måske så kan det faktisk slet ikke ses så meget, når de først er vasket og blokket. Sådan der. Drejet her. Du har snart helt fat i den der drejet med det der omslag, der er bagom, ikke?
Sådan der. Så vi er ved at være i mål, og så er det bare monteringen, der er tilbage. Jeg kan enormt godt lide montering, altså sy sammen. Og jeg har aldrig som sådan haft noget imod det, men jeg er blevet gladere for det med årene. Og allerførst så havde jeg slet ikke noget imod det, for jeg vidste ikke, at jeg gjorde noget forkert. Jeg syede bare sammen, og jeg synes det var fint. Altså, ens kritiske sans i forhold til det, man har strikket og det, man gør, den udvikler sig og bliver større og større, jo bedre man bliver. Sådan er det. Og i starten, der syede jeg jo bare sammen. Godt nok, rigtig nok, men ikke så kønt som nu. Og så lavede jeg design for BC-garn. Og i den forbindelse, det var under deres gamle, eller deres tidligere ejer, i den forbindelse, der fik jeg at vide, at min montering, den var ikke lige helt i vinkel. At jeg lige skulle spørge en kollega om, hvordan at man lige kunne gøre det lidt pænere. Og det måtte jeg jo så bide i det sure æble og gøre. Og så lærte jeg at sy i den yderste maske. Altså den yderste maske og uden kantmaske. Og det blev rigtig meget finere. Det andet, det var ikke grimt, men når jeg strikkede, jeg afleverede jo tit nogle design på ret tykke pinde, så blev det ret kluntet, og på tynde pinde, der er det jo bare en fin lille finesse indeni. Men på tykke pinde, når man har en kantmaske, og man så syer den næste maske, så ligner det jo næsten, man har sådan en pølse liggende på indersiden. Så det blev jeg bedre til. Og det var så i den forbindelse, jeg besluttede mig for. Det skal ikke hedde, så når jeg afleverer mine designs, at de har en grim montering. Så jeg tog et par kurser i montering. Og der lærte jeg et par fif, som du også får med her. Sådan der. Så er det vores retriller. Og det er jo lige før, at jeg sagtens bare kunne stoppe nu og bare vise, hvordan man syede sammen. Men fordi at det her det er langsom strikke-tv, så får du også mine retriller med her. Og nu tænker jeg, lad os prøve at tælle dem. Det her, det var den første pinret. Det var en. Fordi der er nogen, der vil spørge, hvor mange man skal strikke, og jeg er jo lynhurtig til bare at sige, det er fem riller, og så lukker du af for orangsiden. Ja, godt siger Lotte. Nogen vil gerne have det lidt mere specifikt, så det får I nu. Og grunden til, at jeg tæller den i gang, det er jo sådan, så jeg kan snakke, for ellers så vil jeg jo ikke kunne huske, hvad jeg tæller. Det er ingen hemmelighed. Sådan her. En anden lille ting, jeg vil sige nu her, og give jer et godt trick, når man lader sit strikketøj ligge og marinere. Og det gør vi jo alle sammen en gang imellem. Nogle gange, så har vi noget strikketøj, der kommer i skammekrogen, og så kan det ligge der. Nogle gange så ligger det i skammekrogen en uge, så gør det ikke så meget. Men andre gange, så kan en strikketøj ligge i skammekrogen i flere måneder. Og hver gang vi skifter årstid, så skifter vi også luftfugtighed. Her om sommeren, der er luftfugtigheden høj, og det er varmt. Og du kan måske opleve, at din strikkefasthed, den bliver en anelse fastere i det, og det gør den blandt andet, fordi du sveder lidt. Og at det kan være svært at nærmest trække garnet, fordi det er så varmt. Om vinteren, så er det køligere, og luftfugtigheden den er lavere. Og så vil du opleve, at din strikkefasthed måske er lidt løsere. Og det vil sige, hvis man nu har strikket på noget hen over sommeren, og så her lige i efteråret, så kommer det i skrammekrogen. Eller også så ligger det bare der, fordi man har nogle ærmer, man ikke gider strikke færdigt.
Og så, når man så tager det op, det kan være i juleferien, at man tænker, ah, nu skal det også blive færdigt, og nu har jeg da juleferie eller vinterferie. Og så tænker man, der er der kommet sådan en, det ser mærkeligt ud, ikke nok med, at der er kommet sådan en rille fra strikkepinden, fordi det har ligget, for det gør der. Der kommer sådan en rille, når det er, det har ligget længe på strikkepinden på wiren. Og den forsvinder i vask. Men det ser også lidt løsere ud. Så er den faktisk god nok. Det kan sagtens være, at din strikkefasthed den har ændret sig. Og hvis du synes det, så bliver det ved med at være sådan. Og så kan det være en god idé lige at strikke tilbage, altså trav lidt op, og så gå lidt ned i pind, til du har den samme strikkefasthed igen. Og tit så drejer det sig om en kvart til en halv pind. Men for nogen, blandt andet mig, så drejer det sig faktisk om en hel pind. Sådan der. Så. Jeg skal lige have glemt at trykke, fordi det er på de på vrangpindene, så har jeg en ulige. Så. Lige nu der har vi strikket 6 pinde. Og har 3 riller. Sådan der. Boom. 7 pinde. Altså, I kan jo se, jeg kan næsten ikke engang holde styr på sådan en tæller, der jeg snakker. Det er helt skørt. Sådan der. Jeg er lidt spændt på, når jeg klipper mit video sammen med alle mine brudstykker her. Og så se, hvor mange, eller hvor lang tid det har taget at strikke de her. Eller sådan en enkelt en her. Og så kan jeg jo bare lige gange med 2, og så ved jeg, hvor lang tid det tager at strikke 2. 4 riller. 8 pinde. Og så er vi ude på den sidste retside pind her. Det er pind nummer 9. Og så pind nummer 10, det er vores aflukningspind fra vrangsiden. Så det er bare 9 pinde, og så lukker af fra vrangsiden. Se her. 9 pinde. Sådan der. Så lukker vi af. Jeg kan i hvert fald se på min kamera, at det tager sådan cirka 5 minutter at strikke sådan en rille kant her. 6 minutter måske, inden vi er færdige. 1. Det her lille trick her, når du lukker af for at få en lidt løsere aflukning, den kan du bruge rigtig mange steder. Og hvis du gerne vil have den lidt mere fast, din aflukning, så skal du selvfølgelig ikke gøre sådan her. Men der hvor du gerne vil have, at din aflukning den ikke er for stram, der gør du altså det, at du beholder masken i pinden, mens du trækker over. Og det er fordi, du kan se her, når du så trækker den her lidt løsere, så strammer du ikke den maske, der ligger her. Hvorimod, prøv at se her, nu lader jeg den bare ryge af, og så trækker jeg over. Og så når jeg strammer her, så kommer jeg også til at stramme den der lidt. Sådan der. Det skal selvfølgelig heller ikke være så løst, at det flaner, men have det lidt i hænderne, og så får du sådan et godt feel for, hvordan det er bedst. Sådan der. Sidste 2 masker. 2 ret sammen. Bum. Og så skal jeg jo lige se, inden jeg bryder garnet. Her. Der har jeg den her at sy sammen med, og jeg har også over i den anden side noget at sy sammen med. Så den her, den behøver ikke at være frygtelig lang. Tjup. Så jeg klippede den. Den skal nemlig bare hæftes. Sådan der. Så er vi klar til monteringen, altså til at sy sammen. Så er vi nået til at sy sammen det, der kaldes montering. Og når du er færdig, så ser din vante sådan her ud. Den har en syning her. Og den har en syning her. Og så har den en syning herude. Og som du kan se, så kan det faktisk gøres relativt usynligt. Og det kan det, fordi du ikke har haft nogen kantmasker. Det kan selvfølgelig lige ses lidt på vrangsiden, men på retsiden, der kan det stort set ikke ses. Når du skal sy sammen, så skal du sy sammen ret mod ret. Og en af de første sømme, vi har her, det er vores tommelfingersøm.
den snor, der er herover, den gemmer jeg til min sidesøm herover. Og den snor, der er her, den hæfter jeg lige. Fordi at det er rigtig rart at få hæftet de ender, du ikke skal bruge med det samme. Og der findes forskellige måder at hæfte på. Og lige nu, der laver jeg en hæftning på vrangsiden med maskesting. Fordi den bliver fuldstændig usynlig og er super elastisk. Sådan her. Det der er ved, når man hæfter med maskesting, det er også, at det ikke bliver sådan noget, der bliver synligt på retsiden. Man får ikke sådan en klump. Og når man først er begyndt at hæfte på den her måde her, så har man meget svært ved at gå tilbage til en gammel hæftemetode, man måske har brugt. Og det siger jeg, fordi jeg har hæftet på en anden måde i gamle dage, før jeg lærte den her. Og det var helt sikkert noget, der holdt, men kønt for vrangsiden var det ikke. Det er den her jo. Den er jo faktisk usynlig. Sådan der. Man behøver ikke at hæfte så langt i det her mohairgarn her. Og så klipper jeg lige min tråd. Shup. Sådan der. Og nu skal jeg så lige beslutte mig helt. Skal det være den her eller den her, jeg skal hæfte med? Jeg bruger den, der er længst, og det er den her. Derfor så, eller sy sammen med. Derfor så hæfter jeg også selv lige denne her oppe. Og her, der er vi jo ude i noget med nogle retriller. Jeg kan ikke lide at hæfte helt op i kanten, så derfor så går jeg lige lidt ned i mit strik. Sådan der. Yes. Hvis du har en Google-konto, så kan du dele den her video her. Så kan du kopiere linket, og så kan du dele den for eksempel på Facebook. Det vil betyde utrolig meget for mig, og hvis du gør det, så må du rigtig gerne tagge mig. På Facebook, der hedder jeg snabla.bykaae. Sådan der. Godt. Nu har jeg fået hæftet lidt. Der er noget til at sy sammen med. Skal lige se det samme herovre. Min længste snor, det er den, der er her for neden. Derfor så hæfter jeg denne her oppe. Så har jeg hæftet tre snore, og så bruger jeg resten af trådene. Dem bruger jeg til at sy sammen med. Sådan. Der, måske skulle jeg lige prøve at komme ind i billedet. Dyp, dyp, dyp. Sådan. Den her gang, så tror jeg lige, at jeg tager det lidt op her. Normalt så hæfter jeg ikke med garnet op i hånden på den her måde. Jeg kan godt lide, at det ligger nede på bordet foran mig, fordi at det her det faktisk giver en rigtig dårlig arbejdsstilling. Men lige for syns skyld her, sådan så du bedre kan se, hvad jeg laver, så har jeg taget den op. Hvis der kommer sådan en flue flyvende hen foran skærmen nu, eller du kan høre den, så beklager jeg. Jeg har prøvet på at lukke den ud, men den vil ikke. Den har besluttet sig for, i dag, der skal jeg drive Charlotte til vanvid. Og det er selvfølgelig i dag, hvor der er 29 grader, selvom de egentlig taget var begyndt på det der efterår. Sensommeren, den kan man aldrig stole på. Og som strikker er vi jo nogen, der har glædet os til, at det bliver lidt køligere, ikke? Sådan der. Så er der hæftet ender. Og når jeg skal lave montering, så forkæler jeg altid mig selv med en enorm lækker, meget stor kop kaffe. Og i dag, der har jeg ekstra meget mælk i. Sådan der. Så skal jeg lige se. Jeg starter med min tommeltot, og der har jeg den her til at sy sammen med. Fordi den her, den vil jeg jo bruge til den her søm. Og jeg sagde jo, at man skulle sy sammen fra retsiden, og så tænker du nok, hvorfor er det så vrangsiden, der peger op af Charlotte? Det skal jeg vise dig lige om lidt. Først og fremmest, så vender jeg den lige rundt her. Så bliver det hele meget lettere. Godt. Og nu skal jeg prøve at sy med højre hånd. Jeg er nemlig venstrehåndet. Det, der skal ske nu, det er, at den ligesom skal klappe sammen. Og jeg starter med herover at sy fast i den første maske. Og hvis du rigtig gerne vil se meget mere om at hæfte ender, så har jeg både et online kursus om at hæfte ender og et kompendie om at hæfte ender. Og jeg har linket til dem begge to under videoen. Sådan der. Jeg syr skiftevis i en retrille så langt ude i kanten, jeg kan komme,
i hver side. En retrille ad gangen. Retrillerne, det er de nemme, fordi de er så tydelige at se. Så der, hvor det bliver svært, det er nu her, når vi kommer til det her glatstrik her. Der går jeg også igen så langt ud, jeg kan komme, og så stikker jeg lige ind under en maske. Så langt ud, jeg kan komme, og ind under en maske. Her der tager jeg ind under to, fordi der, her, der er ligesom sådan lidt et hul, så derfor tager jeg også bare lige ind under den næste her. Og så lader jeg tråden hænge herinde på vrangsiden, for jeg skal bruge den igen, når jeg skal hæfte mine ender om lidt. Og det er lettest at hæfte dem, når man er helt færdig med at sy, i stedet for at hæfte dem nu. Nu her, så skal jeg sy denne her søm sammen. Og jeg starter jo her nede fra, så jeg er her nede ved mit eventuelle hul her nede ved tommeltotten. Så jeg tror faktisk lige, at lade garnet fra før. Det lader jeg hænge udenpå, fordi så kan jeg nemlig, hvis der er et hul, når jeg er færdig med at sy, så kan jeg reparere det. Men jeg syr herude, så langt ud i kanten, jeg kan komme. Og jeg syr dovens skrædder, syr med lang tråd. Dovens strikker syr gennem to masker ad gangen. Altså så er jeg helt ud i kanten, og så syr jeg igennem en maske, to maske. Og så er det igen, at de kommer fra strikkepolitiet. Det skal man da ikke. Man skal da helt ud i kanten. Skal og skal. Skal, han er død. Det er der ikke nogen, der ved noget om. Det bliver lige fint. Sådan der. Det, der er vigtigt, det er, at du ikke får strammet for meget, når du lige har syet, så kan du lige lave sådan en lille ryg i det. Det gør jeg sådan cirka hver fjerde, femte sting. Og jeg er helt ude i kanten, så langt ude i kanten, jeg overhovedet kan komme. Nålen, jeg syr med her, den er fra Clover. Den har sådan en knækket tip her. Det kan jeg enormt godt lide, når jeg syr sammen i strik. Og når man syr sammen i strik, så er det jo vigtigt, at man ikke bruger sådan en nål med spids på. Sådan er. Så kommer jeg til retrillerne. Gør der gum. Gør der gum. Sådan der. Det er jo ret nemt. Bare lige pas på, at man ikke syr for meget ind i noget forkert glimmergarn. Sådan der. Og jeg skal jo helt ud i spidsen her. Jeg har noget aflukningskant herover, jeg lige syr ind i. Og så ser jeg, synes jeg lige, at den er pæn nok i kanten nu. Næsten. Jeg syr ned i den her. Sådan der. Og så kan I se, så er kanten rigtig fin. Og jeg kan tage den ind og hæfte herinde på vrangsiden. Gør det samme igen som før. Tager den lige lidt ned, sådan så hæftningen den ikke ligger helt ude i kanten, sådan så tråden den lige pludselig popper ud. Det gider vi nemlig ikke at se på. Og vi, det er mig. Sådan. Når man strikker i mohair, behøver man ikke at hæfte mega, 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 mega godt. Når man strikker i bomuld, behøver man at strikke hæfte mega, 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 mega godt. Når man strikker i merino, ekstra fin merino og alle mulige mega bløde garner, behøver man at hæfte rigtig, rigtig, rigtig godt. Sådan der. Se, der var et lille hul her i vores tommeltot. Så den fikser vi lige her. Prøv nu bare at se her. Og det er med at få fikset den, inden man syr den sammen fra den anden side. Og her der må man ind med nogle fiksfakserier. Jeg stikker ind i en maske her. Så ligner det, der kommer noget ud der. Yes. Godt. Og så strammer jeg lige lidt til mit garn. Og så ser jeg, hvad er det herovre? Det er en maske. Og det er jo fordi, det er masker, der mødes på kryds og på tværs. Så stikker jeg under den her maske. Og man må bare prøve sig lidt frem med det bedste, man nu kan, til at få det til at forsvinde. Det, der er vigtigt, det er, at man ikke lige laver sådan en masse syninger oven i hinanden, fordi det bliver bare en klump. Men se, nu fik vi lukket det. Jeg synes, det er ligesom bare rundt om hullet. Sådan der. Hæfter. Jeg skal ikke hæfte over i mit hulmønster, over i mit blonde strik. Så derfor så trækker jeg den til den her side her for hæftet. Så den der. Det er varmt at sidde med mohair i 29 grader, skal jeg hilse at sige.
Sådan. Så mangler jeg bare lige at få hæftet denne her side her. Og så er de færdige. Sådan der. Så er vi klar til at hæfte den sidste ende. Og jeg skal lige have trådet min nål. Det gør jeg allerlettest. Det er sådan et trick, jeg lærte af min mormor i gamle dage. Min mormor, hun var skrædder. Vil jeg gøre sådan der. Og så lægge garnet henover. Træk hen. Så har man ligesom sådan foldet en fold, som man holder stram på. Og så sådan der. Det var mormortrikket. Sådan. Så er jeg klar til at sy. Og allerførst så skal jeg finde der, hvor jeg gerne vil sy herop. Jeg vil gerne sy der, hvor den begynder, så langt ude som overhovedet muligt. Og hvis jeg går herned, så kan du godt se, så kommer der ligesom sådan en lille kant her. Så derfor så går jeg ind her. Godt. Så går jeg ind her i den første retrille, og det kan være svært at se for lys. Nu skal I se sådan der. Yes. Det her venstre hånd, og så vinduet i venstre side, det bare ikke hænger sammen. Men jeg kan ikke sidde modsat ved mit skrivebord. Det står op ad en væg, så det kan ikke lade sig gøre. Sådan der. Så nu syr jeg lige igennem her med venstre, selvom det ser lidt akavet ud. Eller med højre. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan lave montering med højre. Så må det lidt svare til at være nybegynder, ikke? Sådan der. Så længe det er retrillerne, så går det. Jeg kan godt mærke, at lige så snart vi kommer ud i glatstrik, så er jeg ikke helt sikker på, at det går. Så. Men. Det er sundt for hjernen, det her. Med lige at skifte hånd i forhold til ens arbejdsrutiner en gang imellem. Sidste retrille her. Og sidste retrille her. Sådan. Jeg kan se, det hjælper lige meget, for jeg skygger stadigvæk med den anden hånd. Så kan jeg jo godt lide. Og det er sådan, som det er bedst for mig. Og det er nok, fordi jeg er venstrehåndet. Jeg ligger også papiret skråt, når jeg skriver. Så ligger jeg den skråt her. Jeg kommer herover fra. Og så skal jeg herover. Nu tager jeg den lige helt herop. Og så syr jeg ind her i to masker. Sådan der. Så går jeg herover og syr ind under to masker. Whoop. Og så kører den bare sådan her. Der hvor jeg kom ud før. Altså der hvor jeg kom ud, der går jeg ind igen. Jeg kom ud der. Så der går jeg ind og går under. Sådan der. Herover. Og prøv at se her. Jeg gør simpelthen det, at jeg ligesom folder det ud. Det her, det er det aller yderste. Den yderste maske, og den kan der faktisk tit, hvis den bare hænger af rå og er lidt grim. Det er helt derude, jeg syr. Det er ikke en maske inden. Hvis jeg nu syede, og det er jo svært at se det her, mor her, det er jeg klar over. Men hvis jeg nu syede herinde, så var jeg faktisk gået for langt ind allerede. Og det var det, jeg gjorde i den der trøje, jeg afleverede til BCG. Der syede jeg bare herinde. Sådan så ligesom lå en maske herom. Og det var det, de var utilfredse med. Det var det, de synes ikke var så pæn. Så. Og de har jo ret. Det må jeg sige. Så alle opskrifter, hvor der står, at den første og sidste maske er en kantmaske, og man skal strikke den ret, eller man skal løfte løs af, det gør jeg aldrig nogensinde. Jeg strikker den simpelthen glat strik. For så synes jeg, det er lettest at sy sammen. Det er sådan mit tip. Eller jeg ved ikke, om det er lettest. Det andet er jo også let. Men det bliver i hvert fald det kønneste at se på både ret og vrangsiden. Så hvis man er sådan, at man godt kan lide det pænt på både ret og vrangsiden, så er det det, man skal gøre. Sådan der. Og prøv bare at se her. Det er jo pænt, ikke? Det er jo stort sikkert ikke at se, hvor der jeg har syet. Så skal jeg lige ind i billedet igen. Og jeg syer jo i to masker ad gangen, selvom den rigtige ordentlige vil bare sy i en maske ad gangen. Altså i højden. Ikke i bredden, i højden. Sådan der. Hvad så, hvis man kommer til at trække lidt skævt, sådan at man kommer til at sy i lidt flere masker i den ene side,
end i den anden side. Det kan I se, det har jeg gjort nu. Ups. Det jeg så gør nu, det er, at jeg herover, der går jeg bare lige ind i en maske. Så herover på den side, der er længere, der går jeg ind i to masker. Så går jeg igen ind i to masker her. Det gør jeg lige et par gange, hvor jeg gør det samme i begge sider. Sådan der. Nu skal jeg lige sørge for, at min tråd her, den ikke sidder fast. Og så går jeg igen bare lige ind i en maske herover. Og det gør jeg bare indtil det har samme længde igen. Du kan selvfølgelig ikke gøre sådan, hvis du kommer til at trække det skævt over mange centimeter. Men nu drejede det her sig jo faktisk bare lige om en pind eller to, at det var trukket skævt. Og det kan det sagtens gøre, når man bare sidder, som jeg gør nu her, bare og ikke er super koncentreret om det. Sådan der. Jeg kunne også bare lige gå op i tre her, og så i to herover. Det kunne jeg også sagtens gøre, uden det spiller den helt, helt store rolle. Der, hvor man meget tydeligt kan se, hvis man gør sådan her, det er i bomuldsgarn. Bomuldsgarn, det er simpelthen klassens slader tøs. Den fortæller om alle de fejl, vi har begået. Hver og en, det er så tydeligt at se. Har vi holdt en pause midt på pinden, så bliver det at se. Har vi lukket lidt for fast af, bliver det at se. Har vi lukket for løs af, altså alt bliver at se. Er vi kommet til at glemme at lave en udtagning, og vi bare lige laver den lidt senere, hvis du ved, ved at hente et par pinde under og lave udtagningen, jamen, så er det at se. Bommel, det slader. Så det er måske derfor, jeg ikke er så vild med bommel. Nu skal jeg lige se her. Nu kan du se, det der er sket nu her, det er, at mit mohairgarn er lidt længere end mit glimmergarn. Og fordi jeg ikke har så meget garn tilbage, så bliver det lidt svært herude i spidsen, så jeg klippede det lige, så det har samme længde nu. Så er det lidt nemmere. Så er jeg heroppe i kanten. Og up. Sådan der. Og nu det her, det er jo ikke en teknik video, så derfor så er der også nogle ting, jeg bare gør lidt hurtigt. Det er mere for, at du sådan ligesom kan fornemme med et strikkeflow, og så har jeg jo undervejs linket til en masse videoer. Og de videoer, jeg har linket til, det er sådan deciderede tutorials, altså vejledninger, som du kan gå ind og se. Og du kan også under her, der har jeg linket til en masse undervisningskompendier, som jeg har, til salg i min webshop, som du også er velkommen til at kigge på. Sådan der. Færdigt arbejde. Se nu bare. Det er næsten lige før, man ikke har lyst til at tage den på, fordi det er lidt varmt. Bummelummelum. Så er den færdig. Nu glæder jeg mig bare til, at det bliver lidt køligere, og så skal jeg have den her på. Ud og cykle. Sådan her. Så blev min fingerløse vanter, der er strikket frem og tilbage på pinden og syet sammen. Så blev de færdige. Og videoen, ja, den endte med jo alt i alt med del 1 og 2. Og blive lige knap 2,5 time lang. Så det er så lang tid, det tager at strikke en, mens man sidder og snakker og filmer. Så på 5 timer cirka, vil de fleste kunne have de her færdige. Nogle måske lidt hurtigere, og andre måske lidt langsommere. Så glem ikke at give en tommel op. Og så kan du trykke på den lille knap, der er nede. Sådan en lille rød knap, der er. Hvis du har en Google-konto, så kan du abonnere på min kanal. Og så vil du se, at der hver evig eneste fredag tækker en spritny strikkevideo ind. Og der er bestemt ikke alle sammen, der er så lange. Det her det er de længste, jeg nogensinde har lavet. Jeg har aldrig lavet så lange video før. De fleste de er bare et par minutter lange. Tusind tak, fordi du så med her helt til slut. Vi ses på fredag. Hej hej.